Velkommen til en kort intro til, hvordan man sætter en Opel Zafira elbus til at lade. Man er gået ud af bussen, går hen til dækslet, trykker her, åbner dækslet op, tager den øverste gummidut af. Så går man hen til ladestanderen, de kan se forskellige ud. Tager man stikket med herned, går man ned til stikket, sætter det i her, så sikrer sig det godt inde. Så tager man brikken på nøglen, det kan være den ser anderledes ud end den her. Lægger den over på her, så siger den bip. Så kan man godt se, at den skifter farve herovre. Den skal gerne sige bip. Så er det vigtigt, det er, at man lukker døren på bussen og låser døren. Så kan man godt blive forvirret af, jeg ved ikke om man kan se det her displayet herinde, at der står 7 timer eller 68 timer. Det skulle meget gerne falde, selvfølgelig alt efter hvor meget strøm der er på bussen. Så giv det ro på.